Bent Lauge er kendt for sit arbejde med vandløb, internationalt og i Miljøministeriet. Og han er en utrættelig og livlig formidler. Den store astronomiske kigger står klar, men hovedinteressen det ligger hos de små insekter i vores vandløb, vorflulaverne og døgnfluelaverne. Helst vil han have gummistøvlerne på og være ude i åen, men selv har han lavet i laboratoriet et vandløb, hvor han med mikroskoper kan studere livet i åen. Jeg er meget optaget af de små vandløbsdyr. Fra jeg var en lille dreng, der samlede biller, især vandkalve. Og min første videnskabelige afhandling, videnskab i store anførselstegn, den handlede om vandkalve. Vandløbene, de fører landskabet ud i havet. Sandskorn for sandskorn, der rives løs af strømmen. Himmelbjerget vil ende ud i havet. Mount Everest vil ende sandskorn for sandskorn ude i havet. Det tager sin tid, men det er uomgængeligt. Så løfter kontinentalbevægelserne jo det op igen. Insekterne er også underkastet strømmens ubarmhjertige transport ud mod havet. Hvordan kan det dog så være? Det er et under, at der stadigvæk er masser af insekter i vandløbene. Jo, det er så snedigt indrettet. De voksne insekter, de får vinger og kan flyve. De har det med at flyve op imod strømmen, før de lægger deres æg. Ja. De er jo ført en kilometer eller 5 eller 10 ud mod havet som larver. Så bærer de voksne insekter deres æg den modsatte vej og lægger æggene der. Jeg har i samarbejde med andre naturligvis, især en østrigsk pige, Ilse Butz, og en himmerlandsk skolelærer, Johannes Bengtsson, der har vi spændt nogle plastikfolier tværs over Sønderup Å og smurt noget meget, meget grimt fluelim på hver side af sikkert arbejde. Og så var forventningen, at hvis der var noget om, at de voksne insekter flyver mod strømmen, så ville der jo være flere på den ene side, end på den anden side. Og det var der ganske tydeligt. Og nu kommer larverne så ud, og de lever jo langt længere end forældrene. Ja. Hvordan får de føde? Uha, der er masser at spise i vandløbene. Det er også noget, jeg har arbejdet meget med. De spiser ikke vandløbsplanter. Det er der kun ganske få, der gør. Nej, men der er en stor vækst af forskellige mikroskopiske svampe, mikroskopiske alger og bakterier på stenene, som de så gnaver løs af. Og så er der selvfølgelig også rovdyr blandt dem. Ikke? Så, det hele, så vi har en fødekæde nede i vandløbet. Men de er alle sammen tilpasset livet. Hvad så med dem, der aldrig får, der aldrig får vinger? Jamen, de har så en forunderlig evne til at kravle op imod strømmen. Det er en del af livet i vandløb. Det er, de skal arbejde mod strømmen, for ellers ender de ude i havet, hvor ikke de har noget at gøre. Men man kunne spørge sig, hvordan kan larverne fange al den mad, de skal have? Det kan de sagtens. Der er rigeligt på stenene. Hvis du løber fra en sten op for vandløb, kan du mærke, at den er meget slimet. Og det er det der sådan et lag, jeg har døbt det organiske lag, eller en biofilm. Strømmen kan bringe føden ind til mange smådyr, især de vorfluer, der hedder vandløbets fiskere. De bygger små ruser, ikke? Som de sidder og for enden af sådan en ruse, og så bringer strømmen simpelthen myggelarver og anden føde ind til dem. Vandløbets fiskere. Det har jeg studeret meget
detaljeret i mine strømregner. En gåde fik jeg også løst. De fleste af de der fiskere, de bygger om i forhold til deres størrelse meget store net. Men den mest almindelige, der har det smukke navn hydrosyke. Det betyder lidt frit oversat vandløbets sjæl. Den har et meget lille net. Et meget fint, smukt net. Cirka 1000 masker i sådan et lille net. Men hvordan kan den få føde nok? Det var en stor gåde, som jeg ved en tilfældig serendipity. Ved du, hvad serendipity betyder? Det er defineret af ophavsmanden, som man leder efter en nål i en høstak, og så finder man bondens unge datter. Jeg fandt bondens unge datter ved at sidde og kigge i mit strømakvarium. Der kunne jeg se, at den der hydrosyke, vandløbets sjæl, den nøjes ikke med sit lille net. Nej, den bygger lange rusearme ud. Hvorfor har man ikke set det før? Nej. Når man løfter en sten op, så klasker den der rusearme sammen. Så kan man ikke se dem. Det var først, da jeg begyndte at holde dyrene i mit strømakvarium, at jeg fandt ud af, at den lavede de rusearme. Der skete noget meget mystisk ved nettene, vi fangede insekter på i Himmerland. Det er jo kun hunnerne, der flyver mod strømmen for at lægge æg. Hannerne er jo ligegyldige i den forbindelse, bare de har nået at parre sig. Alligevel var det meget mærkeligt, at der sad en hel del hanner, der også fløj op mod strømmen. Var det fordi, de var galant og ville følge hunderne på vej? Nej. Vi lader så mærke til, at alle de hanner, der var fløjet imod strømmen, ligesom hunderne, de havde en mærkelig indvoldsorm. Det kunne vi ikke forstå. Indtil en amerikaner så nærmere på det. Hun fandt så ud af, at det var en parasit, der hjernevaskede hannerne til at tro, de var hunner. Fordi den parasit, den boede jo i larver, der drev nedstrøms. Og så var de jo på den, for de parasitter kunne ikke flyve opstrøms. Så går de ind i en, hvis de går ind og sylter på en hund, så bliver det selvfølgelig bort tilbage i hunden. For øvrigt, de hunder, der havde den snylter, de blev golde. Så skulle hunden kun bære snylteren og ikke æggene. Er det ikke ondskabsfuldt? Ja, uspekuleret. Nå, men hvad så de stakkels snylter, der snyltede i en larve, der blev en han? De var prisgivet. Nej, de hjernevaskede hannen til at tro, der var en hund. Så hannerne, fløj opstrøms for at lægge det, de troede var æg, i stedet for at lade de en parasit. Det er jo genialt. Men det er jo ikke store ting. Du skal jo bruge lup for at studere døgnfluerne. Ja. Men jeg har dog lagt mærke til en, der er meget stor. Vil du godt vise os den? Ja. Det er en tatovering, som en af mine herlige døtre har foræret mig. Det er en flad døgnflue, jeg i mine unge dage har studeret meget indgående. Den har et fint latinsk navn, Heptagenia fuscogrisia. Og det er det var genstand sammen med en anden for min første egentlige internationale videnskabelige artikel og videnskabelige undersøgelser. Jeg ved hjælp af en pumpe her får sendt vand igennem den kanal her. Og så
har jeg et kammer, hvor vandstrømmen går forbi de sten, der er her. Og insekterne kan godt lide at sidde på undersiden af stenene. Men det er jo ikke til at fotografere. Så gør jeg det, at jeg får dem til at tro, at nu er det undersiden nu, der er mørkt. Så slår de sig ned på den underside, som ikke er en underside. Og den der jeg sidde et par dage, til der faldt til ro. Og så, når tiden er kommet, så tager jeg den der sorte skærm væk og sætter lys på. Og så er der frit udsyn i mit lille mikroskop her. Hvis det er rovdyr, ja, som for eksempel hydropsyke, vand, sjæl, hvis det er rovdyr, så tager jeg en pipette her, og så har jeg været ude at samle nogle små vandløbsdyr, f.eks. nogle røde myggelarver, de er nemlig til at se, og så med pipette, så afleverer jeg en stik due lige foran næsen af dyrene, og så sætter jeg haps, og så sidder de og spiser. Andre dyr, de får lov til at gå og skrabe alger og bakterier og mikroskopiske svampe af stenene. Det er jo sten, jeg har hentet ud i vandløbene. Derfor er de sorte strømmevarer kan laves i mange forskellige variationer. Det her, det er ret avanceret. Men det er jo også en ting, som jeg lærte af min professor Berg. Man kan ikke leve i et laboratorium uden trykluft og et godt værksted. Nogle larver, de er meget kredsende med hensyn til opholdssted. Og der er det især en, der hedder, vorfoder hedder Phyllocosmus, det betyder den, der elsker bjergets flod, frit oversat. De lever på undersiden af sten i små, stejle kildebække. Og de bygger nogle poser, der er så finmaskede, så der faktisk ikke kan løbe vand igennem. Og det har været en stor gåde. For at løse den gåde, så byggede jeg et specielt strømakvarium. Anbringer jeg de der larver her, og så var det ikke længe før de har kravlet ind i de rør, som der sender, hvor der løber en svag vandstrøm igennem. Så bygger de et net for enden, ikke? Og ved at komme farvestof ned, kunne jeg se ganske rigtigt, der kan ikke sive vand igennem maskerne, så fine er de. Men til gengæld er der et lille hul for enden, hvor vandet løber ud. Og så skraber de åbenbart alger og anden af indersiden af deres netpose der. Jeg har forsøgt kørende i mit strømmevarium. Så er det tit nattens gerninger, det handler om. Og derfor må jeg op mindst hver anden time, som sidder hver time, for at se, hvordan det går. Og på vej ind, så sætter jeg mig på min bænk og kigger op på sommerhimlen. Og så synger det ind i hovedet på mig. Danmark, nu blunder den lyse nat, at og bag ved din seng, når du sover. Men, den, ja, det, men jeg sover ikke. Jeg sidder her og nyder sommernatten. Åen har de sidste ord, siger Bent, og vand skal klukke, så der kommer ilt til vores rengøringsfolk. Det er vandløbsinsekterne. Man siger, at årene skrider tavse til havs. Det er noget helt andet på bækken. De kan snakke, de har stemme. Og det kommer så af, at når bækkens hurtige vand bliver bremset af en sten, som den, jeg støder på her. Når det bliver bremset, så slår vandet en baglæns kolbøtte, og den baglæns kolbøtte, den lukker sig om en luftlomme. Når den luftlomme så bobler ud som bittesmå bobler i vandet, og så brister boblerne, og det er det, vi kan høre, og det ilter vandet. Bækkens stemme er et sundhedstegn. Det skaffer ilt ind i vandet. Bent Lauge er i resonans med hele vores natur og dens udvikling.